Velkommen tilbage til mit YouTube game. I skal have lov i den her video at se, hvad det er, jeg render og laver på sådan en uge her, som selvstændig og som personlig træner og som videoredigeringsmand og som alt muligt gøjl, jeg render og laver. Det skal I have lov at se. Det er lige nu mandag i uge 33, og dagens video er egentlig bare nogle highlights i løbet af uge 33 her, hvor hvad det er, jeg render og laver og får tiden til at gå med. Noget af det første, jeg gør i løbet af en uge, det er altid lige at tjekke ind ved mine klienter, lige at høre, om der har været noget i løbet af weekenden, noget man skal være opmærksom på, programændringer, alle de her ting, for at altid gribe de her ting, som sker hen over weekenden. Ofte er det bare tit i weekenderen, at der går et eller andet galt, eller at man kommer lidt ud af rytmen, og derfor er det bare vigtigt, at jeg som træner altid griber dem om mandagen med et check-in. Så det er det, jeg gør her mandag morgen. Og så mester. Det var lidt hurtigt, fordi Mette nu har lige booket ind i vores det der bookingsystem. Ja. Jamen, jeg er ikke shaper på fredag. Nej, men det var også bare mere sådan generelt. Ja. Nå, den her vlog her, den kører bare. Det går bare helt fantastisk. Jeg er allerede, hvad der svarer til en dag inden, og jeg fik næsten ikke filmet noget i går. Men i går var jeg egentlig bare på arbejde, havde lidt klienter og lidt holdtræning og så videre. I dag er det blevet tirsdag, og som I så før, så starter jeg morgen ud med, at Nikolaj han lige var forbi, fordi vi havde noget anatomi-repetition. I en verden, hvor alting handler om penge, er det vigtigt, at man lige har styr på sin faglighed i det, man laver. Det går jeg i hvert fald meget op i. Så det havde vi lige 4 timers repetition. Og nu har jeg været nede og hentet min pakke til Victor og jeg merch til vores virksomhed. Står simpelthen her og er desværre blevet pakket op. Så nu skal jeg til at tælle, om alting er her. Og det var jo heller ikke super nemt at få den udleveret heller ikke, fordi jeg havde heller ikke fået nogen besked på det. Så ja, det er lidt presset, så nu skal jeg til at tælle, om alting er der. Det håber jeg fandme det er. Fedt nok. Så vidt jeg lige kan se, så er alt det, der skal være her. Lige vise noget af det, vi har. Det her det er den grønne tige, vi har. Nociception her. Lille smule sjov. Hvis man ved, hvad nociception er. Smerte, anti, imod noget. Nociception, smertesignaler. Smertefri, så er det smertefri. Lille smule sjov, synes jeg. Det er sådan det ene af dem, vi har. Og så har vi også dem her, som der ikke er så mange, der er. Vi har Myosin og Actin, trøjen. Også fed, hvis du spørger mig. Det er der nok ikke så mange, der spørger om. Men ja, heldigvis er det hele her, og det er sådan set det vigtigste, for jeg gider ikke mere bøvl. Hvad er planen? Hvad tænker du? Jamen det er jo svært for mig i hvert fald. Altså, det er klart, det er fordi Mofil vil køre det. Hvis det I så, det var mig, der havde et møde her i morges sammen med Victor. Mega spændende møde. Kan ikke fortælle jer super meget om det, men det bliver pissegodt. Nogle af de ting, vi er gang i, forhåbentlig. Så har jeg haft 2 PT'er. Jeg har haft Anders og Susanne, der kom forbi. Og lige nu så sidder jeg og nørder med en smule programmer, og skal gøre de næste par timer og filme nogle videoer. Så det er sådan set lidt af det, min onsdag her står på, inden jeg senere i dag også får besøg af lidt flere klienter. Så klokken den er 3:30. Jeg har trods alt været op siden klokken 6, mødt klokken 6:30. Lidt presset det i dag, men har fri klokken 7, og så skal jeg ellers bare hjem. Men lige nu sidder jeg egentlig og venter på min klient, der kommer her om en halv times tid. Har lige fået styr på nogle annoncer og så videre. Masse kedeligt administrativt, men det hører desværre også lidt til, hvis man gerne vil have kunder, og hvis man gerne vil træne en masse og leve af sin passion, så er det bare ikke altid lige lutter lavgave det hele. Tværtimod. Nå, jeg er lige kommet hjem, og nu sidder jeg lige og ordner det sidste computerarbejde for i dag. Klokken den er 7:10, og både Camilla og jeg er helt ristet for i dag. Det er en dårlig start på dagen, så vi skal have... Det bliver sgu voldt, så det bliver den hurtige løsning. Så har vi også prøvet det. Det er ikke... det har vi sgu ikke tit... Eller det tror jeg faktisk ikke, vi har gjort endnu. Så sådan er det. Man må godt forkæle sig selv lidt en gang imellem. Men ses igen i morgen. Status er, ny dag i dag, og jeg er på arbejde igen. Lille smule problemer i dag med mine annoncer, ligesom i går.
bøvlede jeg lidt med hele aftenen i går, og bøvler stadigvæk en helvedes masse med det. Fucking meta, de fatter ikke noget, men ja, det er sådan der. Det er sådan der. Vi bøvler videre med det, ser om det hjælper at logge ind et andet sted, men det er sådan set det lidt går med, går en masse tid med lige nu. Derudover er jeg lidt gået i stå med, jeg har ramt lidt en blokering i forhold til, hvad fanden det er, jeg skal lave af content. Jeg finder ret hurtigt ud af, at når man gerne vil poste 3-4 gange om ugen, at det bliver fandme svært at blive ved med at finde på noget nyt, og blive ved med at finde på noget fedt. Så det er sådan lidt, ja, så det går jeg også og tænker lidt på. Altså jeg ved, jeg skal filme noget i dag, fordi i morgen har jeg redigeringsdag, så det er sgu lidt, det er lidt tough at finde ud af, hvad fanden jeg skal lave. Men ja, det går nok. Så er jeg PT senere. Så. Nu er det blevet et par timer senere, og klokken er lidt over 4, og jeg har en klient her om lidt over en times tid, som jeg venter på, men i mellemtiden får jeg tiden til at gå med, at jeg har fået et velkomstbrev fra det første ud af 3 kurser, jeg har valgt, jeg skal på i september måned. Og det første, det er nemlig Mulligan Concept UA, som jeg skal på, som handler lidt om nogle manuelle behandlingsteknikker inden for fysioterapien, som jeg skal på her i starten af september. Og der er så nogle online moduler, som er en fordel at se, inden man går op til kursus. Så det er noget af det, jeg har tænkt mig at gøre. I dag er det fredag, og klokken den er, ja, jeg har ingen uger på, fedt nok. Klokken er lidt over 11. Jeg har som altid pishamrende travlt. Jeg har redigeret 2 videoer i dag, mangler stadig 1 video mere. Skal jeg styre på nogle annoncer, og jeg er pisse sulten også, så det skal jeg nok lige ordne med det samme. Men det bliver en ny dag nu. Nu har jeg haft et lille telefonmøde, og jeg har filmet en video, som jeg skal ind og redigere nu, så det bliver den 3. video i dag. Ja, og telefonmødet må jeg desværre ikke sige så meget om, og det er det, der er sådan en lille smule kedeligt, fordi der er bare rigtig, rigtig mange ting, som jo handler om, at man gerne vil vækste sin virksomhed. Men det er også bare meget, meget farligt at komme til at sige nogle ting, som så i virkeligheden ikke bliver til noget. Og det er bare en rigtig stor sandsynlighed af de ting, man arbejder på at forsøge at flytte fremad. Det er ikke altid, at tingene bliver til noget, og så bliver man fanget på et forkert ben, og så er der nogen, der tror noget. Og ja, så derfor kan man ikke rigtig sige så meget om tingene, før at det sådan rigtigt er skrevet under på, og så videre. Så, men det var ellers en mega spændende møde, og jeg glæder mig meget til, hvad fremtiden bringer. Jeg er kommet til en ny dag i mit liv. Det er dag blevet lørdag, og jeg har lige været nede og træne sammen med Nikolaj, og været nede og hente øl. Ja, simpelthen. Jeg fandt ud af den i sidste uge, hvor Victor var på besøg, at jeg har simpelthen ikke været i byen siden oktober-november sidste år. Så ja, det synes jeg alligevel var lidt skræmmende af en mand i min alder. Så jeg tænkte, så nu er jeg blevet inviteret til noget fest i aften. Victors fødselsdag og nogle andre. Så det bliver mega fedt, og jeg glæder mig helt meget til at komme ud og så lære nogle andre mennesker at kende. Så det glæder mig helt vildt meget til. Jeg skal faktisk ikke arbejde så meget i dag, heldigvis. Jeg vil sige, at jeg er også en lille smule træt oven på den her arbejdsuge, så det bliver fint nok at holde lidt fri i dag. Jeg har lige dog et par enkelte beskeder, og eventuelt sætter jeg mig til at skrive lidt en lille smule manus til nogle nye ads. Det er nu en ny dag, og ja, det er blevet søndag, sidste dag i den her lille vlog, jeg har tænkt mig at lave her. I går var jeg til fest for første gang i år, tror jeg det er. Ja, det er i hvert fald ikke langt fra. Og så i dag har jeg jo simpelthen bare været en slatten karklud, mand. Jeg får så voldsomt tømmermænd, hvilket også er en af grundene til, at jeg stort set aldrig drikker. Så ja, så skal jeg over i dag, så skal jeg over se Premier League fodbold med nogle af drengene, der også var med i går. Så det bliver fucking hyggeligt, og jeg varmer selvfølgelig op endnu med den tidlige kamp her klokken 15. Så